Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til The Danish Potato DK, eller den danske kartoffel, som jeg også hedder på danskere. Velkommen tilbage igen. Før vi starter den her video ud, så vil jeg gerne have alle sammen, som ser den her video lige nu, smid et kæmpe like på videoen. Lad os se, om vi kan få 10 likes på den her. Det vil være rimelig fedt. Det er et par dage siden, vi har uploadet den seneste video, men vi er tilbage i Farmersmere 2019, som altid. Så smid det like. Jeg ved ikke, hvorfor jeg plager for likes, men I kan også bare lade være med at smide likes. Jeg overlever nok alligevel. Okay, det var ikke sjovt. Men i dagens video, der har vi nogle nye sindssyge maskiner, som vi er i gang med at teste. Det er for eksempel den her Ponce Scorpion King, og det er også den her Ponce Beer King. I don't know why. Jeg ved ikke, hvorfor de har kaldt den Beer er sådan. Det ved jeg faktisk ikke. Og der vi har den her Ponce Elephant King. Så vi har egentlig diverse små ting, og det er ret fedt, synes jeg i hvert fald. Og for eksempel også, så har vi de her Holofsvores blå kæder på, som også er ret fedt. Lad os lige smide ind i den her igen. Hvis vi smider noget lys på den her, så kan se her. Boom, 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 boom. Så bliver man ikke mørk. Man bliver i hvert fald ikke bange for mørk, hvis man har den her på, når man kører ud i skoven. Så fyrer man bare op under lysene, og den lyser bare over alles. Alles klar. Det er det, man vil sige med sådan en her. Men den lyser virkelig over alt. Det kan jeg bare allerede nu sige. Faktisk så tror jeg lige vi tager den her hen, fordi jeg lavede nogle syge stunts med den i nogle af mine andre videoer. Nu kan jeg lige prøve at vise. Den kan faktisk køre på siden. Den kører op på vægge. Og det er faktisk rimelig, rimelig sindssygt. Så det er det vi skal prøve nu. Så prøver jeg at køre op på den her vægge her. Lad os se om vi kan komme op her. Det kunne være rimelig fedt. Kom. Ja, det gik ikke helt som forventet, men jo, nu kommer den. Ja, gotcha. Ja, vi fik den ikke helt der, men kom. Ja, gotcha. Se der, så kører den faktisk på vægge. Og hvad siger I så til det? Den kan køre på vægen. Det er fordi den har de her specielle kæder, som bare der er pigger på. Jeg ved ikke om I kan se piggerne. Men piggerne de gør egentlig at den kan køre op af alt. Så det er en edderkoppe pigmaskine. Nej, det er faktisk ikke helt sandt. Det er jo bare kæder til at køre ud i skoven. Specielt når der er sne og sådan nogle ting, så kan den, eller generelt bare på et eller andet tidspunkt, og så får den bare bedre fat. Altså det er ikke noget med, der behøver ikke nødvendigvis at være sne eller noget som det. Altså det skal der ikke være. Men lad os prøve at se om vi kan fyre op igen. Nu skal jeg vise jer noget her, hvorfor jeg siger at den er terrængående, den her maskine her. For det er den virkelig. For eksempel så kan køre op. Jeg tror faktisk den kan køre op på den her væg her. Det er jeg ret overbevist om. Ja, det kan den også. Det er 100. Okay, jeg kommer måske til korten, da jeg sagde det. Det kan den sgu ikke. Okay, det er overraskende. Det er simpelthen overraskende, at den ikke kan det. Jeg prøver at se om jeg kan skubbe den ned, men det kan man nok ikke. Kan man komme ud på den her? Ja. Yes. Wow. Okay. Jeg siger okay. Jeg er benhård. Jeg er benhård. Nå. Vi smutter lige tilbage til butikken her engang. Kæft, det ser konge ud det her setup. Det vil jeg bare sige. Det gør det virkelig. Det er som man tænker. Yes, I've done anything right. Så det gør det. Det ser konge ud. Men endnu en gang, drenge og piger derude, tak fordi I så med på videoen. Vi er tilbage her på The Danish Potato DK. Jeg håber selvfølgelig, vi kan uploade hver eneste dag. Det vil tiden vise. Men selvfølgelig, smid et kæmpe like og subscribe til kanalen, hvis I ikke har gjort det endnu. Så tilbage i en ny video senere. Hej!